Velkommen til nyhedsbrevet for instruktør Thor i Dansk Kanokajakforbund. Jeg hedder Tue, og jeg har fornøjelsen af at være redaktør på den her serie af nyhedsbreve eller inspirationsmails, specielt målrettet til instruktør Thor i Dansk Kano- og Kajakforbund. Formålet med nyhedsbrevet her, det er at give dig inspiration, viden, værktøjer og idéer til din kajakundervisning. Kort sagt, så skal det hjælpe dig til at levere bedre kajakinstruktion, og det skal også inspirere dig til, hvordan du kan udvikle dig som instruktør fremadrettet. Dansk Kano- og Kajakforbund spænder rigtig bredt, så alt fra kapkajak, turkajak og havkajak til surfski, surfkajak og kano- og stand-up paddle og sågar kajakpolo, der ligger jo noget instruktionsarbejde i at få det til at fungere. Og instruktør Thorens rolle er i høj grad at introducere nye medlemmer til sporten og sørge for, at de medlemmer og de aktive udøvere, der er i gang, de udvikler sig derhen, hvor de gerne vil. Hvis du har idéer, forslag eller spørgsmål til nyhedsbrevets indhold, så vil jeg rigtig gerne høre fra dig. Du kan skrive til mig på tue-kano-kajak.dk, og der vil jeg altså gerne høre fra dig, fordi det kan være, at det lige er din idé, der kan komme med i det næste nyhedsbrev her i serien. Tak fordi du læser med. Rigtig god fornøjelse. Vi ses derude.